Er du parat til at lære at tegne Ben 10, den ultimative superheltdreng? Så tag fat i blyanten og lad os komme i gang. Begynd med at tegne et stort skjold eller en spadeform som din retningslinje. Sådan her. Og vær ikke nervøs. Hvis du ikke har fået det hele med, så kan du bare spole videoen tilbage og se den igen lige så mange gange du vil. Inddel skjoldet i 1, 2, 3, 4, 5 lige store dele ved at tegne linjer fra venstre til højre. Sådan her. Du kan bruge linjerne til at holde alt i den helt rigtige størrelse, mens du tegner. Nå, men lad os starte i toppen. Tegn op og ned, så du får facon på Bens pikkede hår. Det ligner faktisk hajtænder en lille smule, gør det ikke? Arr! Bens øjne passer ind i den tredje del af skjoldet. Tegn forsigtigt hans øjenbryn midt over den tredje linje. Og tag dig tid til at tegne hans æggeformede øjne under hans øjenbryn ned til linjen nedenunder. Sådan her. Fint. Og så de inderste dele af hans øjne. Sådan, og hans runde pupiller. Perfekt! Og nu skal der laves noget, der får hans øjne til at skinne. Gør det ved at viske lidt af det sorte ud, som du lige har farvet ind. Sådan her. Ja, flot. Giv Ben en næse, som ligner en omvendt trekant. Og et buet smil. Gør omridset af hans ansigt færdigt. Følg skjoldet fra toppen til bunden. På skrå til højre, opad og hele vejen op til toppen af skjoldet. Okay, tegn Bens hår færdigt. Hele vejen rundt om hans hoved. Hans hår skal ligne bølger en lille smule. Og glem ikke at tegne hans ører. De er buede på hver side af hovedet, som store seer. Hvis du har lyst, kan du tegne en linje inde i hans ører sådan her. Så den inderste del af øret ser sådan her ud. Og nu skal vi have farver på. Så tag fat i dine farveblyanter. Hans ansigt og ører er lyserøde. Bens øjenbryn og hans hår er mørkebrune over det hele. Sørg for at farvelægge inden for linjerne. Fantastisk! Ben har en stribe lysere brunt hår, der løber hen over midten af hans hår fra venstre til højre. Så lad os nu farve striben. Og nu skal vi farve Bens øjne for rigtigt at bringe ham til live. Heltegrønne øjne! Åh ja, han ser så cool ud. Og det er så det. Ben 10 er færdig. Godt gjort.